Ej, vi pisse i en eller. Det gjorde det i munden. Hvis du er den her fucking lortepakke, gos, skal du gå og voldtage en ged. Og komme tilbage med 24 pakker kornkul til mig, gos. Jeg har egentlig regnet med. Lovgrækker! Okay, mand. Lovgrækker! Ej, ja. Ved du noget, hva'? Jeg henter alle mine gnomates, dude, sagt i noget der, ikke også? Fucking smadrer vi dig. Nå, hvad er vi endnu en lovgrækker? Hvad er der? Hvad er lovgrækker? For så mange bank, mand! Altså, det er ikke en anden lov. Det er ikke lov for, det er nok en anden lov. Ja. Fucking bang, Lola! Lola, Lola!